Hej, folkens, og velkommen til en video, hvor jeg spiller Ghost for første gang. Yes. Vi har en Craig class her, som, som vi lige går ind i her. Hvor vi ikke rigtig har noget til. Ja. Vi går bare i gang. Ja. Bare tage en team deathmatch. For gav jo. For helvede. Nå, er der en mute alle knap? Nå, lad os prøve at se, om vi kan komme ind i en bane her. Jeg har ikke prøvet nogen af de her baner endnu, så jeg ved jo ikke lige helt, hvordan det er. Snipe. Jeg vil lige prøve at se, om jeg overhovedet har en sniper class. Det har jeg ikke. Ej. Ej, men han har squad points. Og så skal man købe class op og sådan noget. Det er ligesom Black Ops, så vel? Adon. Jeg ved det ikke, men jeg tider og taler til en sok. Han brugte en af slagsen. Jeg vil jo ikke bruge en ren en. Det spilder rene ressourcer. Fy foran. Jakob, skal du ikke spille? Ja, skal du ikke spille? Skal du ikke til at spille eller Minecraft? Bare gå ind og... Hold kæft, den underlige måde, den loader på. Kom nu ind i banen. Han ror. Sådan der. Jeg har altså ikke noget sniper loadout. Eller hvad fanden her. Jeg vil gerne prøve den her. Ej, det her det er ikke Victor. Det her det er Victor. Let's do it. Prøv at se deroppe i siden her, så står en score deroppe. KDA. Ja. Og her er min bil. What? Åh, prøv at se den måde, man kravler på. What the fuck? Okay, det her kommer ikke til at gå særlig godt. Hvor høj der, hvad er den højeste? Den højeste sensitive, det er 20, som hedder Insane. Så jeg tror bare på en 12. Hey, han har fundet en task. Jeg ved bare, det her kommer til at gå af lort til. Ja. Hold kæft, de er hurtige, mand. Wee. Hvad fanden der er... Åh! First kill. Hvad fanden? Hopper jeg ned lige foran en. Skal han plus? That's impossible. Jeg har en 1-2, tror jeg så. Det er faktisk umuligt. Det er umuligt. Hvor... Jeg kan jo ikke se dem, når de fucking kommer flash på. Åh, oh, er det sådan en, man må komme ind her? Ej, man kan komme op her. Åh! Oh! Åh, jeg løber op i den der propel der. Fee. Åh, oh, det tælt som død, gør det. Nu er død 5 gange. I'm dead 5 times now, and that's not great. That's impossible. Where did you go? Oh, okay, hvor er han? Hvor er han? Hvor er de? Oh. Hvor er de henne? Der. Hvor kæft, de er hurtige, synes jeg. Det går af røv til. Hvad er her? What the fuck? What the fuck? Jeg kan slet ikke finde ud af den her bane her. Så sprøjter den fucking. Du er far dum. Fuck, jeg rammer af lort. Jeg kan slet ikke finde ud af det. Åh, hvem fanden er han? Han er vist en ny en, der er joined. Ja. Åh, der var... Åh, jeg fløj helvede til på at se det her.
Prøv at se, prøv at se. Død 9 gange, mand. Jeg har fået 2. Det er allerede bedre end min, min første score i... Hold nu kæft, mand. Jeg har bedre kode end dig. Det får man en dårlig kode af. Dobbelt VL. Åh, oh, hvorfor kunne jeg ramme ham? Åh, oh, har jeg pistol? Oh my god, pistol action! Fanden var han af? Den er også god, det her. Prøv at se det her. Hvordan fanden vil du vide, hvor fanden du rammer hende og sådan? Som hvad? Jeg tror ikke, den har noget. Payback. Oh, I just glid. Hov, oh, herovre. Where did you go? There you are. Og oh, pistolet er faktisk lukket rimelig sygt i hovedet på dem. Ja, okay. Bort fra når man rammer. Åh, oh, jeg har fået 5 kills nu. Spax Bandicoot. Nå nej. Beecraft. Nej, Pure Beecraft. Det er det, den hedder. Ved du? Du, spar, du må godt få den af mig. Nej, hvor var han? Jeg kunne bare se sådan en hoved, der stak op. Åh, oh, jeg kan ikke finde ud af det her spil her. Skal ikke lige nu. Jeg er travlt med noget, og du... Han op der, du forstyrrer ham! Skriv i kommentaren, hvis I ikke kunne lide at... Fjender på med... Fjenderne er med på... fjender på medhør, eller hvad fanden? Åh, han har set mig, ham der! Åh, jeg gider godt have en sniper. Open Gangnam Style. Hvad er det her? Oh my god, what is this? Oh! Hvad? Det er bare en almindelig granat. Åh, oh, fedt! Åh, oh, det skal vi lige, det skal vi lige se her bagefter. Kæft, det er så nice ud. Nej, nej, ikke det. Så næste gang jeg spawner. Hvis der kommer sådan en gang, selvfølgelig. Where did you go? Where did you go? Hey. Okay, sådan der. Prøv at se der. Hå. Når man kaster en granat, så der er det, hvor lang tid inden den springer. Where did you go? Where did you go? UAV inbound. Åh, oh, to mand. Det skal du så have lov til. Fik lige buzzkill and double kill and some other thing. Åh, oh, man, jeg kan godt have fået en knife kill. Åh, oh, det går pisse dårligt. Det er sådan, dem der som er fucking pro til Call of Duty, de skriver på titlen. Yes, 35-0 score. Jeg skriver bare sådan 7-17. Yes, sir. Men giv det nu noget tid. Det skal nok komme til at blive godt, det her. Nej, det er ikke mig, der. Rimelig sygt. Okay, hvem er det, der gang gad at se mig glide? Nej. Åh, bare sådan her. Din fans. Ja, hold nu din kæft. Ja, hold nu kæft. Der er en bag ved mig. Ja, mig. Ja, hold nu bare din kæft. Der er ikke nogen, der kan lide dig. Bort fra mange, men... Pistol action! Hvad fanden? Så han bag mig. What the fuck? Hvad er det der egentlig, Jes? Hvad betyder det der? Hvad? Nå, det har jeg fået ikke engang. Getting wood. No, han var lige derovre! No fucking way! Det var sgu nok fordi, at der ikke var mere tid. You. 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 Nej, det er mig, der står helt nede i den anden ende af banen. Det ser rigtig godt ud der. Tak fordi I kiggede med på den video. Hvis I kommer med, ved I hvad der var. Vi ses i en kommende video. Hej hej.